Goddag og velkommen til DR med Dina. Det her det er Claus Scheel, og jeg hedder Isak Rindom, og vi vil i dag fortælle dig om naturlig selektion. Yes, og naturlig selektion, det er det begreb, man bruger om arter, der tilpasser sig og giver de bedste gener videre til den næste generation. Yes. Naturlig selektion har to opdelinger. Den ene er seksuel selektion. Ja, og seksuel selektion, det er et begreb, man bruger til at forklare, hvordan arter tiltrækker mager ved hjælp af f.eks. paringsdanse eller for største fjer på halen, som f.eks. en påfugl har. Men seksuel selektion, det bruges også hos mennesker. Det kan f.eks. være, at man prøver at tiltrække det andet køn ved hjælp af hængerøv eller kavalergang eller et eller andet, som er hipt. Men det kan præcis. Men det kan som end også bare være noget så simpelt som ens udseende. Herovre ved siden af har vi en total lækker chick, som jeg lige skal over og score, mand. Skal I lige se. Ja, jeg skal lige sætte min kasket ordentligt, ikke? Okay, det kan vi godt. Og du er bare så dejlig. Ja, tak. Goddag og velkommen tilbage til DR med Dina studiet, hvor vi i dag snakker om naturlig selektion. Del 1 af naturlig selektion hedder seksuel selektion. Men nu vil herr Mester Claus snakke om økologisk selektion, som er den anden del af det. Yes, okay. Økologisk selektion, det er mest relevant for dyr. Survival of the fittest, det betyder, at det er stærkest, der overlever. Det er et meget kendt udtryk. Kort sagt, så handler det om, at arterne, eller inden for de bestemte arter, så kæmper dyrene om mage og om territorier og om føde, og det er så de stærkeste, der overlever, og på den måde giver gener videre til de næste generationer. Som I kunne se, er råstyrke en vigtig egenskab for dyrene. Yes, men fordi mennesket er sådan en klog art, så er viden en meget vigtig kompetence i økologisk selektion. Yes. Og det var så alt for os om naturlig selektion. Det var det. Og jeg håber, at I kunne lære det, og vi ses en anden gang i DR med Dina.